Kære deltagere, velkommen her til vores webinar. I den her session her, vi vil begive os ud på en rejse igennem den konstant forandringsverden, vi ser i dag i fødevareindustrien. I dag er vi faktisk viden til en dybegående bevægelse for forandring. Vi alle sammen har en drøm efter innovation, og hvor det er lige meget, om vi skal producere hotdogs på en gadehjørne, eller vi skal lave det fineste plantebaserede bøffer, som vi skal meget gerne se på vores luksusmiddagsbord. I den her dynamiske atmosfære står fødevareproducenter overfor en række meget specielle udfordringer. For det første, vi skal balancere behov for at skabe produkter af virkelig høj kvalitet. Vi skal minimere spild, og så skal vi også sørge for, at alle fødevaresikkerhed og regler er selvfølgelig fuldt til punkt og prikt. Udover det, vi skal meget gerne gøre det synligt for alle vores forbrugere, total ingrediens i de madvarer, som vi køber. Så det er mange udfordringer her. Og derover navigerer vi i fødevareindustri og navigerer i en meget konkurrencepræget marked, hvor det virkelig smalle marginaler definerer succes fra fiasko. Og midt i disse udfordringer, hvis ikke det er slemt nok, så er vi konfronteret i en æra, hvor det defineres stigende energiomkostninger. Vi skal leve op til bæredygtighed. Vi har kæmpestore miljømæssigt krav. Og det er næsten, vi skal også være i en verden af bæredygtighed, i en verden, som vokser som aldrig før. Der påstås, at vi skal være over 9,7 milliarder mennesker inden 2050. Så når vi lige dykker ned i vores diskussion og demonstration her i dag, lad os overveje begyndelsen i vores forsyningskæde, hvor rejsen faktisk starter med den beskedne landmand eller fisker. Og imens vores teknologi har udviklet sig med spring og skridt, holder mange stadig i gamle metoder, hvilken understreger nødvendighed for innovation og digitalisering på tværs af alle aspekter af fødevareproduktion. Så tak fordi I vil deltage med os nu, mens vi udforsker, hvordan vores Android Mobility App, vi mener, kan revolutionere logistikdelen og give fødevareproducenter mulighed for at navigere i den der dynamiske landskab med præcision og effektivitet. Lad os samle i omfavn forandringsviden her og begive os ud på en rejse mod fremtiden, hvor det er teknologi, som driver fremskridt, bæredygtighed og ikke mindst kulinariske ekspertise. Så igen, jeg vil sige, velkommen til Innovationsfronten med Akurtech. Velkommen her til vores webinar. Yes. Mit navn er Stuart McBride, og i den her session her sammen med min gode kollega Morten Kvist, vi vil gerne dele vores viden om logistik og mobilitetsområdet, hvor vi har en meget spændende produkt, vi vil meget gerne fremvise. Morten, det er så super fedt at have dig med i dag. Du har været involveret med den her produkter nu i mange år. Ja. Du har hjulpet med at designe det. Du har været ude og været projektleder og hjulpet vores kunde med at sætte det op. Er du frisk til opgaven her? Selvfølgelig er det. Det er så fedt at have jer med. Jeg vil meget lige kort gennemgå vores agenda her. Introduktionen er vi godt i gang med. Jeg vil meget gerne fortælle lige lidt om vores fokus med Scanplan, hvad det er for en størrelse og hvad vi gør ved det. Og så i den her proces, vi skal til at snakke om med logistikdelen, så vil vi lige understrege de udfordringer, vi ser, når vi er ude ved vores kunder. Og så vil Morten gennemgå produktet med en grundig demonstration, og hvordan vi er i den proces. Lige lidt praktisk information, som jeg sagde lige, hvor vi startede. Det kommer et par polls her undervejs, og det er, hvor jeg launcher lige en spørgsmål til jer, hvor jeg meget gerne have, at I giver lige en respons. Det hjælper os at holde styr på, at vi er fokuseret, I er fokuseret, og det giver os lidt feedback for vores information her. Og igen, hvis I sidder derude i dag, det er højst sandsynligvis, fordi I har allerede tilmeldt jer til Akurtechs nyhedsbrev. Hvis ikke I har, så vil vi opfordre jer til at gøre det. Ind på vores hjemmeside, klik på subscribe, så er I med til at få alle de seneste nyheder her fra Akurtech.
Fordi vi endelig synes, vi har nogle fede produkter. Og det er også nyt for os. Det er en stor milepæl for os i dag til at gøre det her. En af de ting, vi skal gøre fremadrettet i det her år, vi skal være meget bedre til at fortælle om vores produkter og hvad vi laver her. Og det glæder vi os til. Det gør vi. Og sidst men ikke mindst, praktisk information oppe i top af jeres skærm, I burde kunne se Q&A, question and answer. Så det her, det er tovejs kommunikation. Vi vil meget gerne have, at I stiller spørgsmål og udfordrer os lidt. Det er vi specielt vildt med. Så endelig, skriv lige en spørgsmål om undervejs her, og alle dem, vi kan tage, det vil vi gøre. Og hvis vi får så mange, vi kan ikke tage dem, jeg lover jer for, at det vi får en svar bagefter. Yes. Har I dækket den, Morten? Det tror jeg. Det synes jeg. Vi har videre. Lidt overview i vores scanplan produkt. Vi har den her produkt, som der mange af jer allerede kender, måske nogle af jer ikke så familiære med det. Men vi virkelig viser her, at vi har løsninger ud i mange forskellige områder, og vi dækker mange processer. Og vi er ret sikre på, vi ved, at vi hjælper vores kunder med noget forretningsværdi i deres producering til hverdag. Så ja, vi dækker noget i kødindustri, fisk, fjerkræ, mejeriet, vores core-forretning, kan man sige, med prismærkning og vejning, etikering. Det er vi også rigtig dygtige til. Vi dækker kvalitetsproces, vi har sporbarhed hele vejen igen, så vi dækker rigtig, rigtig mange områder. Så i en session ligesom det her, det er vigtigt, at vi ikke mister fokus, så vi er virkelig i den her mobility-område, som vi kalder det. Det er den bæreste del i fabrikken, hvor vi har logistik, alt for hvor vi har med færdigvarer at gøre, hvor de er allerede pakket og labelt, hvordan vi håndterer dem derfra, på et lager, til et order, og ship dem ud, sådan at vi har bevis og sporbarhed igennem det område. Yes. Ja. Her vil vi meget gerne lige, inden vi fremviser, vi vil meget gerne lige highlight de udfordringer, som vi ser, når vi er ude ved vores kunder. Og i den her sammenhæng, så vil jeg meget gerne lige launch den næste poll, som kommer jeg på jeres skærm nu. Hvad oplever jeres virksomheder som hovedudfordring i logistikområdet? Det er mange forskellige ting her, og det er rigtig, rigtig meget, men dem jeg lister her for os, vi ser virkelig begrænset sporbarhed på ordre og forsendelsesoversigt. Meget begrænset holdbarhedskontrol, hvor lang tid vi har ting på lager. Og vi har meget begrænset leveringsbevis, det vil sige lige nøjagtigt, hvad det er, at vi har shippet ud til hvem og hvornår og så videre. Så det er mange, mange ting her, og sidst men ikke mindst på min slide her, det er, vi ser meget begrænset integration til andre systemer. Og her vi mener ERP-system, virksomheders økonomisystem, som kan viderefakturere kunderne, og det var Morten også kom ind på. Tak for jeres input her. Ja. Til Polo, det ser meget interessant ud. Ja, skal vi videre? Sæt i scenen, det synes jeg, Morten. Yes. Jamen, så er vi ved at være i gang i noget demonstration. Og jeg skal så vise lidt om de her, vores Android mobilsløsning. Og det er egentlig bare sådan en Android-enhed her, som en industri-Android-telefon, nogle af dem kender nok, som vi har lavet en app på. Ja, jeg hopper lige videre til næste slide. Jeg plejer sådan lige, sådan hvis man tager scanplan lidt ind til ben, så er der egentlig, jamen, i forhold til lagerstyring, jamen så er det tit, at man, det er egentlig varer, der går ind og ud af et lager. I hvert fald sådan lige set med de briller, jeg har på i dag. Hvor man egentlig har en varemodtagelse, hvor man varemodtager varer ind på et lager, på den blå her hernede, og så de varer kan man så enten forbruge op til en afdeling og fremstille en anden vare, og så retur til lager. Og sådan kan man egentlig køre det fra ind og ud af lager til afdelinger, inden det til sidst bliver sendt på en salgsorder ud til en kunde. Og i dag der vil vi kigge lidt på det inden for den røde firkant her, det vil sige lageret, altså så lagerhåndtering og forsendelse ud mod kunder. Det er det, som Mobility er stærkt på. Ja. Så egentlig så vil jeg komme ind på, Mobility har flere funktioner, men det er de her 4, vi vil kigge på. Det er lagerflyt,
det er lageroptælling, det er shipping, og så er det truckload. Shipping, det er på salgsordre, altså pluk varer på en salgsordre, og truckload, det er, når man så fylder paller i en lastbil. Men den vil vi lige gå igennem. Til at starte med, så skal vi lige snakke lidt brugerlogin, fordi der er jo brugerstyring på Scanplant, ligesom det også er. Og her der har jeg sådan lige det er sådan den enhed, jeg har her foran mig, den kan I se en spejling af her på skærmen, så det er lidt nemmere at vise. Og der har vi sådan her app, vi kalder Inventory. Og det man operatøren først bliver mødt af, det er, at man skal logge ind, og der kan man enten vælge at trykke herpå, og så vælge sine brugere, og taste password ind. Man kan også, hvis man har sådan et adgangskort, ligesom vi egentlig har her, så kan man holde den på bagsiden af enheden, og så logger man ind. Så der logger jeg ind, og hvis man holder den på igen, så bliver man logget ud. Så det er sådan en hurtig måde lige at logge ind og ud på. Men vi skal logge ind for at komme videre. Ja, jeg hopper videre en gang. Første ting, eller næste ting, vi snakker om, det er så lagerflyt, eller stock move på engelsk. Og det er egentlig tanken af, at når nu man har en palle ude på sit lager, som skal ind, eller som skal flyttes ind på lager, eller flyttes på lageret, jamen så skal man bruge stock move funktionaliteten. Og så en palle, der er oprettet i Scanplant, den vil som regel altid have en etiket på sig, og på den etiket, den kan man egentlig selv designe ud med vores label designer, men den skal altid gerne have sådan en intern løbenummers QR-kode eller stregkode på sig, som den her for eksempel har. Og det er den QR-kode, som Scanplant bruger til at kende pallen med. Men nu har den her palle, den har jeg egentlig som trukfører har jeg på gaflerne, og den vil jeg gerne sætte på et lager. Og her der har vi så en reol ude på lageret. Og det er sådan, Scanplant har ligesom har to niveauer af lager. Den har en lager lokation, det er egentlig hallen, eller hele store rum. Og så kan man så lave det fingrynt, om man har det helt ned på rækker, eller helt ned på reol, eller faktisk helt ned på en enkelt palleplads. Ja. Og her der har vi ligesom sådan en reol, hvor vi har en lokation per palleplads. Og der kan man se her, der er de her numre, de er forskellige for pallepladserne. Og der er så også en QR-kode her, som er egentlig lidt en hyldeforkants stregkode, men som egentlig identificerer de her forskellige pallepladser. Og nu har jeg så den palle her, som jeg gerne vil flytte over på en af de her lille pallepladser. Så jeg flytter lige herop en gang, for så kan jeg nemlig scanne de her stregkoder. Men når man så har den her mobility, så skal man egentlig vælge stock move funktionen. Og herinde så kan man enten manuelt vælge, hvad for lager man arbejder på. Og man kan også manuelt tage pallen ind, men man kan egentlig også scanne lokationsstregkode. Så nu prøver jeg lige at scanne den her lokationsstregkode herovre, og så skulle den gerne komme ind på over i appen. Så jeg prøver lige at scanne en gang. Sådan der. Så valgte den Dry Stock 1, og så den her lokation, der hedder A010201. Det er den A010201 her. Og så kan jeg så scanne pallestregkoden heroppe. Den prøver jeg også lige at scanne en gang. Så kom palle-ID ind hernede i palle-ID-feltet. Og når jeg så trykker registrere, jamen så bliver den palle egentlig flyttet på den her palleplads. Man kan også, hvis det skal gå lidt hurtigere, så kan man egentlig også markere den her autoregistrere på scan. Så vil den lige så snart man har scannet pallen, automatisk flytte pallen ind. Så hvis jeg nu prøver at scanne, nu prøver jeg lige at gøre det så hurtigt, som det kan lade sig gøre, og scanne den her lokationsstregkode, og så bagefter pallen. Så det er egentlig bare 1 scan, 2 scan, og så er den palle flyttet over på den anden plads over. Så det er egentlig sådan rimelig simpelt. Nu den her, det er sådan en, den kører op via internet og sådan noget, så derfor så kan det godt lige være lidt forsinkelse på den stream, der er herovre, men det går så, jeg ved ikke, om I kan høre bipene fra stregkodescanner, men det går så rimelig hurtigt. Det vi så også har en ny funktion her, det er egentlig, at man kan, vi har oprettet, så man kan lave en station. Og det er egentlig, hvis nu man skal flytte nogle paller, og man gerne ligesom vil have registreret, at nu er jeg flyttet de her paller som en del af en station. Og det kunne fx være, hvis man skal flytte nogle paller til et eksternt lager, og man så ligesom vil, og de skal flyttes ved en lastbil, jamen så kan man ligesom scanne de paller til et ekstra lager, og så printe en seddel ud, så man ligesom kan give med lastbilen, så han ved, hvad der kommer med der.
Og det man egentlig gør, det er, at man trykker opret session. Så giver man lige et navn. Demo. Det kan ikke gjort ret godt. Sådan der. Så trykker jeg igennem. Så spørger den lige, om jeg er sikker på et oprettet session. Det vil jeg gerne. Og så kommer der en session herude, og der kan man have flere sessioner. Men nu vil jeg gerne aktivere den her nummer 14, som det her blev. Sådan der. Så går jeg tilbage en gang. Så nu er når alle de lærflyts, jeg laver nu, de bliver knyttet op mod den her session, som hedder 14. Så hvis jeg prøver at scanne en lokation igen, og en palle, så bliver det registreret på den her session. Så kan jeg faktisk herfra trykke på de 3 prikker oppe i højre hjørne, og sige Stock Move Sessions. Og så kan jeg gå ind og se den session, jeg har gang i. Hvad for nogle lærflyt er der lavet her? Og nu kan jeg se, den her palle 457, den blev flyttet til den her Dry Stock 1 på det tidspunkt. Så kan operatøren, der står ude og bruger håndterminalen, faktisk se, hvad for nogle sessioner er lavet. Når så er jeg færdig med den her session, så går jeg ind og bare trykker Close. Så spørger den lige, om jeg er sikker. Det er jeg. Og så er den session lukket igen. Og så kan vi lige egentlig generere en lærflytsrapport, hvor man ligesom viser alle de palleflyt, der blev lavet på den her session. Yes. Jamen, det er egentlig det, der er at sige om lærflyt. Det er sådan rimelig simpelt, men det skal også gerne være hurtigt og nemt at bruge for... Ja, det kom en enkelt lille spørgsmål her, Morten, om det var muligt at lave sin egen reolnummer, men det går jeg stærkt ud fra. Det kan man. Man kan lave sin helt egen reoler. Hvis man har eksisterende lagersystem i dag, hvor man siger, at man har en opmærkning i sin reoler i dag, så kan man også bruge det. Hvad med begrænsning til et nummer af paller på en bestemt lokation? Nej, der er ikke nogen begrænsninger. Nej. Det er... Det kunne vi nok godt lave. Sige, at der kunne man stå en palle på hver lokation, men det har vi ikke i dag. Ja, så vi har det her mulighed for at sætte constraints på, hvad vi vil og hvad vi ikke vil. Ja. Super. Jeg bare hopper se en gang. Så næste. Vi hopper videre til næste ting. Og det er så stock take. Og det er egentlig... Han læser også lige spørgsmål. Jeg skal ikke lade være, men det er også godt. Tak for det. Jeg kan se, der er et spørgsmål om, kan den kun tage QR-kode, eller er der EN13 også en mulighed? Jeg kan ikke lige huske EN13, om ikke det er beregnet til EAN-nummer, men den kan også tage almindelige 1D-stregkoder. Ja, det er også en mulighed. Fordelen med QR-koder, det er bare, at de kan som regel scannes på længere afstand, så derfor så at være lidt mindre og stadig scannes, og det er derfor, jeg egentlig har brugt dem lige her. Yes. Vi går videre til lageropstilling. Og der har vi også en funktion til lageropstilling. Tanken i lageropstilling er egentlig, at sådan meget forsimplet, så hvis man har et lager, hvor der står nogle paller på, så tror systemets skamplant, at der er 4 paller. Men reelt set, når jeg er ude og kigger på min hylde, så er der kun 3. Så den grå her, den kan man ikke se. Så er tanken, at man ligesom tager alle de paller, der er herude, flytter over på et virtuelt optændingslager. Så det er et lager, der kun findes i systemet, den findes ikke fysisk. Ja. Og så bagefter, så scanner man så de 3 paller, som man kan se ud på lageret, med lagerflyt, tilbage på det rigtige lager igen. Og derved så har man så ligesom det rigtige, så stemmer lageret i scanplant, og så har man så ligesom den palle, der blev over på optændingslageret, den skal man så finde ud af, hvad man vil med. Om den bare skal trækkes ud af systemet, eller man vil undersøge, hvad det bliver af den. Ja. Det vil jeg lige prøve at vise, hvordan det ser ud en gang. Så vi prøver lige at finde vores håndterminal frem igen her. Det er den her funktion, der hedder Stock Take Pallets hernede. Den vi klikker ind på. Og så vælger man, her kan man lige også scanne sit lager, men jeg vælger lige mit lager. Det er sådan, der hedder Cold Store 2. Og trykker Find. Og den viser så, her rigtig nok, den mener, der er 4 paller her. 12 styks og 120 kilo i alt. Og hvis jeg folder ud, så kan jeg se, hvad for nogle 4 paller, det er, den mener, der skulle være på lageret. Det jeg så gør nu, siger, det passer ikke, for jeg kan kun se 3. Så jeg sætter flueben herude i siden, og så siger jeg Move to Stock Take. Når jeg så trykker Move to Stock Take, så er det så, at den laver den her flytning fra det rigtige lager over til det virtuelle optændingslager. Så det prøver lige at gøre en gang. Yep. Sådan der.
Så blev de flyttet. Så prøver jeg lige at trykke find igen, bare lige for at se. Og nu siger den så, nu er der ikke nogen paller på mit rigtige lager. Så det er jo fint. Så nu står de herovre. Så går jeg lige tilbage en gang og ind på min stop move, som vi lige har været inde på. Og så vælger jeg Cold Store 2. Der igen, jeg vil bare kunne scanne min hyldeforkant. Ja. Og så scanner jeg så de 3 paller, der er nede i hjørnet hernede, for at flytte dem tilbage igen. Vi prøver lige en gang. Den. Tredje. Ja. Sådan der. Så bliver de 3 paller flyttet tilbage på det rigtige lager. Vi prøver lige at lave en check en gang ved at gå ind i lageroptælling herinde. Og vælge den her Cold Store 2 igen. Og nu kan I se, nu er der kun 3 paller. Så nu passer lageret i scanplant med lageret i fysisk. Hvis nu jeg var kommet ud og skulle tælle det her lager op og se, der står 3 paller, og system siger også, der er 3 paller, jamen så kan jeg egentlig sætte flueben her i igen til flueben, og så siger jeg quantity OK. Og når jeg trykker quantity OK, så kvitterer jeg for, fordi jeg logger ind på håndtilmelden for, at nu har jeg talt det her lager op, og det stemmer. Jeg prøver det en gang. Sådan der, så blev det gemt. Og så kan man gå over i sit Office-program og få en lageroptællingsrapport, hvor man så kan se, hvornår blev lageret sidst talt op, og hvem blev det talt op af. Og i og med, at man også ligesom kan vælge en dimension, altså det vil sige for eksempel en reol, eller en vange, eller en hylde, jamen så kan man faktisk tælle op løbende. Og hvis man har en lærermedarbejder, der har en halv time ledig, jamen så kan man sådan set bede dem om at tælle op, lave sådan en løbende status. Ja. Super. Det var det. Jeg vil gå videre til næste ting. Så er det forsendelse. Det er så forsendelse på en salgsordre, vi prøver på nu. Ja. Jeg håber lige en gang. Og forsendelse på en salgsordre, så vælger vi shipping-modul her på e-mobility. Og der er tanken jo, at ordre eller salgsordre enten bliver lavet ind i Scanplant Office eller i jeres ERP-system, og så bliver importeret ind til Scanplant. Og så vil de fremgå her listen her. Ja, i dag der har vi så 5 salgsordre. Og det viser ligesom på datoen, og der kan man så bladre frem og tilbage i dato, hvis man gerne vil være forud, og man kan også trykke på den her dato, og så ligesom hoppe frem i tid. Men jeg har nogle ordre for i dag, og nu vil jeg gerne tage den øverste her, fordi det er den med højst prioritet, så jeg tager Bilka og Holstebro. Så kan jeg se de ordrelinjer, der er på den salgsordre her. Og der er så øverst noget pork rib, der er noget salt, og der er noget lys chokolade. Jeg kan se, hvad det er for en vare. Jeg kan se, jeg gør lige sådan. Nej, ja. Jeg kan se, hvad det er for en vare. Jeg kan se varenummeret. Jeg kan se, at der er bestilt 250 styks. PT, så har der plukket 0 på den her ordre. Der er ikke plukket en paller. Og så kan jeg faktisk se, systemet foreslår, hvor jeg kan gå ud på mit lager og finde en palle, der matcher den her vare. Og den, der kan vi lave forskellige måder at gøre det på, men egentlig som regel, så vil det være ude for FIFO. Det vil sige, at den foreslår den ældste palle, men som stadig ikke har den holdbarhed, der er krævet. Som egentlig så, hvis man er forholdsvis ny i virksomheden eller en vikar inden, så kan de faktisk også, de skal bare kende lært lidt, så kan de faktisk også gå ud og plukke til salgsordre. Hvis nu den her palle, den står allerbærest, så der skal jeg bruge hele formelen for den graf frem, så kan man også trykke på de her 3 prikker, og så trykke på Suggest, så kommer den med nogle alternative paller, som man kan bruge til at plukke til den her ordre. Super. Men nu har jeg den palle herude, som I ser, og det er jo så en palle, der er registreret i Scanplant med en Scanplant-etiket på. Og der vil jeg så gerne plukke den. Det er en roast beef, så enten så kan man egentlig bare scanne etiketten. Man kan også lige scrolle ned hernede og finde den ordentlige med roast beef på. Den vælger jeg lige. Og så begynder jeg egentlig bare at scanne. Og der har vi sådan en hurtig scanningsfunktion. Jeg ved ikke helt, om I kan se det, men egentlig så holder jeg bare scannerknappen inde, og så kører stregkodescanner hen over alle stregkoderne, eller QR-koderne, og så kommer de ind på listen. Så jeg prøver lige at gøre en gang. Sådan der. Og nu kan I se her, nu blev den rød her. Nu har jeg plukket 6 kasser, men der var jo kun bestilt 5.
Så der skal jeg egentlig, så kan I trykke på en af dem, så kan jeg fjerne den. Sådan der. Så blev den grøn, så blev den glæd igen. Og så, når jeg trykker Save and Print, så vil den generere et nyt SSC-nummer, og så egentlig printe en SSC-etiket ud med info om det her. Så det prøver jeg lige at gøre en gang. Jeg bliver printet. Så tager vi en etikette ud af min printer herovre, som jeg ved ikke, om I kan se. Yes. Nu skal jeg lige prøve noget en gang, for vi har egentlig også mulighed for at reservere en palle. Nu prøver jeg lige her, hvis jeg scanner den her palle, som egentlig er reserveret, så prøv lige at scanne den kode ned, så kommer den op med en fejl. Ja, der kan se her, den siger, den her palle er reserveret, så den får jeg ikke lov til at plukke. Og så kan man trykke på den og trykke info. Så får jeg sådan en boks op, hvor der står her, at palle nummer 329, den er reserveret til en ordre. Det er ham her, Morten Kvist, der reserverer den, og det er, han har skrevet nogle kommentarer, at den er reserveret til personalet. Så den her palle, så skal jeg så beslutte, jamen er det jeg vil lave nu, så må jeg trykke ja. Hvis ikke det er, så skal jeg trykke nej. Og så kan den palle ikke blive brugt. Så det vil sige, at vi kan reservere nogle bestemte produkter til nogle bestemte kunder, til nogle bestemte ordre på nogle bestemte dag. Reserveret måske til nogle af vores kunder, der sætter mere pris på. Det er nemlig rigtigt. Nogle bestemte varer. Ja, og man kan faktisk også egentlig lave en reservation, hvor operatøren ikke overhovedet kan bruge pallen, og det kunne for eksempel være brugbart til, hvis kvalitetsafdelingen siger, at der er noget, der lige skal afværes, eller der er i karantæne her. Ja. Så det er en god funktion. Jeg må lige slette den der igen. Ja. Yes. Så går vi tilbage en gang. Og nu kan man også se, nu kom der et grønt flueben her på linjen, fordi nu er den egentlig plukket 5 ud af 5 stykker. Så jeg kunne egentlig gå ind her og trykke på den her ordre, de 3 prikker her, og så lukke ordrelinjen. Så vil den blive lukket og forsvinde herfra. Jeg kan også kreditere, hvis nu en af kasserne de bliver ødelagt, så kan jeg egentlig lægge den kasse, trække den ud af ordren, og så kan jeg så plukke en ny kasse på. Og jeg kan printe til CC-etiketterne igen. Fedest. Ja. Så er der egentlig også sådan en menu herinde på ordren, hvor man så kan gå ind og for eksempel lave en dellevering. Der er nogle kunder, hvor jamen, de har en bil, der for eksempel går om morgenen, og en, der går om eftermiddagen. Og så kan det være, at der er en kunde, der har bestilt noget, men vi har altså ikke det hele. Så kan vi lave en dellevering på ordren som formiddagen, og så kan vi så producere det i løbet af dagen, og så levere det sidste om eftermiddagen. Så kan man lave en dellevering, og der vil vi også splitte leverancen op og have en følgeseddel, der matcher i forskellige dellevering. Man kan også lukke ordren. Når jeg så lukker ordren, så forsvinder den her fra håndterminalen, og så bliver der sendt besked til et eventuelt P-system, at nu er den her ordre lukket, færdigpakket, og vi kan printe en følgeseddel automatisk ud, som kan lægges ved pallerne. Ja. Og så kan man også lave sådan en print adresseetikette ud. Det er der nogle kunder, der bruger. Ja. Så har vi hernede, man kan vælge, hvad for en printer man gerne vil bruge til SSC-etiketten og til adresseetiketten. Og det er, hvis nu man har et stort lager, så kan man godt have nogle etiketprinter til at stå rundt omkring. Og så kan man, når man går rundt med håndterminalen på lageret, så kan man egentlig vælge, hvad for en printer man gerne vil bruge til at printe etiketten. Check. Ja. Yes. Ja, så egentlig så når man, ja, sådan, når man så har ligesom scannet alle sine paller og pakket dem og puttet folie på, ja, så fik man sådan en SSC-etikette ud, som jeg også fik her på min printer, med info omkring, hvem leverandøren er, hvad er det for en vare, og så de her 2-3 SSC-etiket stregkoder, hvor vi har et tracking-nummer, og vi har et vægt og en produktionsbedst før dato og antal og en nummer, som man så sætter uden på folie-wrappen på pallen, så den er klar. Ja. Skal vi gå videre? Jeg tror egentlig, det var det for shipping. Ja. Ja. Er der kommet spørgsmål? Desværre. Publikum har været meget stille. Ja, det er også i orden. Men I kommer bare, hvis I har nogle spørgsmål. Vi vil meget gerne høre fra jer. Ja. Så går vi videre til truckload, og det er egentlig tanken med truckload, det er, at når nu man, hvis nu man har nogle salgsordre, der er så store, at de ikke kan være på en lastbil, så kan man med truckload ligesom scanne præcis de paller, der blev sat på den her lastbil. Det kan også være, at man har mange små ordre, og så man gerne vil have en samlet dokument ud, som bliver sendt med lastbilen. Men ja, det tanken er det, at man
man ligesom bruger den her SSC-etiket til at scanne, når man kører en palle ud i en lastbil. Jeg prøver lige at finde frem i den her igen. Så der bruger vi så truckload-funktionaliteten her. Den skal åbne lige en gang. Og der identificerer det så ud fra et trailernummer. Og lige nu der har jeg ikke nogen trailernummer, så det skal jeg oprette. Og det gør jeg egentlig herudfra. Så jeg trykker på de 3 prikker oppe i højre hjørne. Siger truckload overview. Og så skal jeg til at oprette truckload, så det gør jeg ved at trykke create truckload. Her der kan man så taste trailernummeret ind. AB, A1, 2, 3. Man kan vælge, hvem er transportvirksomheden. Og det er nu, man opretter over i Scanplant Office, hvad for en transportvirksomhed, der skal tilgængelig. Og man kan også vælge, hvor skal den her leverance gå hen. Det kunne være til et eksternt frysehus, for eksempel. Der er også nogle kunder, de har egentlig, de bruger de samme 4-5 lastbiler altid, eller som regel. Så derfor så kan man lave nogle standard lastbiler. Så vi har for eksempel ham med Hans Peter. Hvis jeg trykker på den, jamen så udfylder den de felter heroppe med Hans Peters trailernummer, hvad for en transportvirksomhed han kommer fra, og hvor det han plejer at køre hen. Ja. Så på den måde så er det rimelig hurtigt at oprette et truckload. Jeg vil gerne oprette den her, så jeg trykker save. Og så bliver truckload nummer 15 oprettet. Og så går jeg herud på min hovedmenu igen, og så går jeg ind og vælger den trailernummer, som jeg vil pakke på nu. Og så skal jeg egentlig bare have scannet alle de, når jeg så kører en SSC-palle ud i lastbilen, jamen så skal jeg egentlig bare scanne SSC-nummeret. Så nu prøver jeg lige at scanne den øverste stregkode her, som er SSC-nummeret på den her palle. Det gør den en gang. Sådan der. Sådan. Så bliver den lagt på en liste her. Og lige nu der ligger den sådan set kun ude i håndterminalen. Og det er fint, når nu man kører ind og ud af sådan en lastbil, så kan jeg godt miste wifi-forbindelsen. Ja. Så derfor lægger den på håndterminalen her. Når så jeg har fyldt alle de paller ud, jeg skal, så kører jeg ind på fabrikken igen. Og når jeg så trykker done heroppe, så bliver de her paller, som jeg har scannet, lagt ned i en kø. Hernede i hjørnet, kan man se. Og så står den stille og roligt og lægger dem op på serveren. Så jeg prøver lige at trykke her på done, og så ser man det her et-tal, det bliver flyttet herned til. Og så går der lige 3-5 sekunder, så står den 0 igen. Og så betyder det egentlig, at tingene er lagt op på serveren. Det gør vi en gang. Sådan der. Så nu står den hernede med et et-tal. Så er den der lige med. Ja, 10 sekunder måske. Der, så kom den op. Og det er det egentlig også fordi, at man kan sådan set have flere trukførere, som arbejder på den samme lastbil. Så derfor så skal alle lige have lagt det her op, inden man er færdig. Og så nu er lastbilen færdig, man lukker døren, så trykker man på de 3 prikker her på hjørnet, går ind i overview igen. Så kan man se, at de truckloads, der er aktive, holder lige fingeren inde på den ene her, og siger done. Og så når jeg siger done, så lukker man ind for her truckload, og så kan vi printe en pakkeliste ud med de paller, der bliver listet på den lastbil. Og så forsvinder den på listen. Så det er egentlig det, som truckload kan. Ja. Jeg går videre. Det var sådan set, det var lidt det, jeg havde fra demonstrationen. Så Morten, det var virkelig fint. Ja. Det var virkelig fint, og det er virkelig hands-on, og jeg kan lave en kæmpe liste herover. Jeg tænker mere på det kommercielle ting, så jeg tænker virkelig et liste over alle de fordele, det er her. Så tak for det. Det synes jeg, vi skal hurtigt videre til. Vi vil meget gerne lige dele en historie fra en af vores gode kunder her hos Accurtech. Det er en velkendt mærke, brand her i Danmark, hvor de har virkelig en stor sortiment i vores moduler her på Scanplant, i Jensens Foods i Strøer her, lige nord for hvor vi sidder i dag. Der er rigtig mange ting, de har gang i, og de har brugt produktet faktisk i mange år, og de bruger det her mobility til shipping og får gavn af alle de her fordele, som er nævnt her på slide. Hvis der er nogen interesseret i en referencebesøg, eller vil høre mere om det, endelig tage fat i os, det kan vi også arrangere. Gå lige videre, Morten. Ja. Tak. Lige for næsten afrunding her,
som sagt, jeg var virkelig inde på det her true business value, som vi kalder det, gode værdier. Allerede, jeg ser med produktet, Morten, at jeg tror, det gør det meget, meget nemmere for operatører ude i området. De får deres instruks lige op af deres ansigt. Det gør det meget svært for dem at lave fejl. Og at vi har sporbarhed igennem alt det her med vores dataopsamling, det er stort. Og de arbejder på live data, og de ting, de gør, de bliver hele tiden valideret imod, hvad de må. Så derfor så undgår man også mange fejl. Absolut. Ja. Absolut. Vi er næsten lige ved at runde af, men lige inden vi gør det, til jer, der sidder der, så kan jeg godt tænke mig at lige sende en poll mere, og høre jer egentlig, om I er allerede abonnement til vores nyhedsbrev. Det er virkelig vigtigt for os, at vi får så mange som muligt på vores nyhedsbrev. Det kan vi godt tænke os. Det sørger for, at det stiller mere krav til os, om at komme med nogle gode content til det. Så det vil jeg meget gerne høre, og eventuelt, hvis ikke I er, om I vil gøre det, og anbefale til nogle af jeres kolleger. Ja, og vi laver her til nye ting på platformen, og det er også ligesom vores nyhedsbrev, vi har mulighed for at sende det ud til vores eksisterende kunder, om hvad der er sket, og når vi laver nye fede ting. Så det er stor opfordring fra at melde på vores nyhedsbrev herfra. Ja, absolut. Yes. Så tak også for jeres respons der. Yes. Sidst men ikke mindst, så vil jeg meget gerne sige tak, fordi I vil deltage i den her session. Det var nyt for Morten og jeg. Det har været lidt en udfordring, men vi har nødt det, og vi kommer til at gøre det igen. Så vi siger tak, fordi I var med. Vi har dækket rigtig meget. Vi håber, I har fået noget ud af det. Vi håber, at I har lyst til at deltage med os igen. Det bliver den 28. maj, og det bliver, hvor vi har en anden kollega, Mette Bjerg, som virkelig brænder for det her med kvalitetsdelen. Og vi også synes, vi har en kanon produkt, som dækker disse ting. Så det har vi den 28. maj, og i forhold til det, så vil jeg også lige launch den absolut sidste poll, jeg har, om I var med der. Det håber vi på, og hvis ikke I kan selv endelig sige til jeres netværk, specielt jeres kvalitetsafdeling, kom lige på og så høre, hvad vi har at vise her. Har vi dækket det hele, Morten? Jamen det tror jeg. Det sidste, det er jo bare at sige, at jamen, det her, det er jo, vi har skulle kode det ned til helt simpelt, så scanplan er jo meget mere end det, vi lige har vist i dag. Yeah. Så igen, hvis der er noget, der bare er lidt af interesse, så sætter vi lige vores kontaktoplysning her. Jeg ved ikke, om vi sidder i vejen for det. Men endelig tage fat i os, så vil vi gerne vise noget mere om, hvad det kan. Ja. Og tage en snak om, hvordan det passer ind i jeres produktion og jeres udfordringer. Ja, og sidst på ikke mindst, tag fat i os. Enten mig selv, eller Morten, eller nogle af de andre gode kolleger, vi har her hos Acuratech. Følg os på LinkedIn. Se, hvad vi har at gøre. Vi vil meget gerne høre fra jer for jeres input. Tak for i dag. Ja. Tusind tak.